og velkommen til en ny udgave af mit tekniklaboratorium, hvor vi i dag skal se nærmere på en stortrumteknik. Ikke stortrumteknik som sådan, fordi det er et meget vidtgående emne, men en speciel teknik, som jeg kom på ved en tilfældighed. Det er altså ikke noget, jeg har øvet op, men det er noget, der simpelthen kom til mig ved en tilfældighed, fordi der var noget, jeg ikke kunne. Teknikken gør det muligt at spille kontinuerlige slag sådan relativt hurtigt, typisk 16 dele eller lignende, med én pedal. Jeg tror, man kalder det for en form for push-pull-teknik, fordi man slår ikke alle slagene. Halvdelen af slagene er faktisk fodens opbevægelse, som genererer slagene. Man kan selvfølgelig ikke, når man kommer op i fart, få helt den samme volumen på, som man kan med dobbeltpedal. Men man kan bruge det til rigtig mange sjove ting. Jeg kan lige prøve at demonstrere, hvad teknikken går ud på her. Bare lige ganske hurtigt. På den måde, den form for grooves med store trumme er svær at spille. Hvis man ikke bruger den her push-pull-teknik, så skal man i hvert fald have rimelig hurtige fødder. Måden, den kom til mig på, var, som sagt, ved at der var noget, jeg ikke kunne. Og det, jeg ikke kunne, det ledte jo så til, at jeg kom på afveje, og så fandt jeg på den her teknik, eller den kom helt automatisk. Det, jeg prøvede på dengang, og det og grunden til, at jeg fortæller det, det er, at det er måske noget, der kan hjælpe dig til at komme den samme vej hen. Det kræver selvfølgelig, at altså nu er som stortrommeteknik som sagt rimelig mange forskellige ting. Der er mange forskellige måder at gå til det på. For eksempel bare dobbeltslag. Der er nogle, de glider på pedalen, andre de bliver på pedalen. Nogle har hælen nede, og nogle lader køllen blive inde på skinnet efter et dobbeltslag eller et enkelt slag. Der er mange, mange forskellige måder at gøre det her på. Min grundlæggende stortrommeteknik er, at jeg spiller med heel op og fjerner køllen fra skinnet, når jeg har slået, ligesom jeg gør i hænderne. Fordi det giver en anden mulighed for skinnet at resonere på, hvis det er, at man fjerner for eksempel stikken igen. Det er ikke så udtalt ved stortrummen, og der er mange forskellige filosofier i den retning der. Min teknik går ud på, at slagkøllen ryger lige lidt tilbage, lige umiddelbart efter slaget, sådan her. Det der ligger der ikke nogen filosofi bag, sådan har det bare altid været. Og jeg spiller relativt langt nede af fodpladen med foden. Det vil sige, at min fodbal den ligger sådan cirka midt på pladen her. Og det er der også mange forskellige måder og tilgangsvinkler til. Det jeg prøvede på, det var at spille trioler, det vil sige offbeat triolerne i en triolgruppering, det vil sige sådan her. Vi kender gruppen lidt fra det der klassiske Dennis Chambers beat i, jeg kan ikke huske, hvad John Scofields nummer hedder, men det siger sådan her. Der har man lige præcis den gruppering, som jeg dengang prøvede at spille hurtigt. Jeg har været 14-15 år eller sådan noget. Og det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke holde dem sammen, fordi vi har to slag, der skal holdes nogenlunde tæt sammen, hvor den sidste triol så bliver slået i hænderne. Sådan her. Når jeg kom op i tempo, så begyndte det at halte. Nu har jeg lidt nemmere ved det, men det der skete, det var, at de to slag, de holdt op med at ligge tæt op af hinanden. De blev sådan set fjernet fra hinanden. Så de faktisk gik fra at være trivialiseret til at være lige sådan her. Nu prøver jeg simpelthen at køre min stortrumudvikling over ganske kort tid i det her beat.
Så den her teknik er egentlig bare dobbeltslag, som jeg ikke kunne udføre ordentligt, hurtigt nok efter hinanden, så de blev glædet ud og lå tættere, eller lå fuldstændig jævnt hen ad en snor. Hvis man lærer at gøre det med venstre fod også, så har man mulighed for at spille relativt hurtigt, og jeg tror også, der er nogen, der gør det der. Jeg har aldrig helt haft tålmodighed til at sige til min venstre fod, at nu skal du lære at gøre det samme. Den er på et noget lavere udviklingsstadie. Det var det. Push-pull-teknik. En måde at komme frem til det på, meget afhængig af, hvilken form for stortrumsteknik du har i forvejen. Men har du noget, der ligner min, med heel up og beateren, der bliver taget lidt tilbage efter slagene, så burde det være muligt at lave noget lignende. Det var bare det. Vi ses.